velkommen til en Let's Play. Til Let's Play episode 8. Så ja. Og i dag vil jeg gøre lidt noget mere spændende. Er I startet? Ja. Nå, okay. Hvad kan jeg gøre, som der er lidt mere spændende at se på? Kan jeg så noget? Prøv at vent. Ja, bare køb en hel masse marker og forså dem. Okay. Hvad for en traktor skal jeg have? Jeg tager bare den her. Så. Okay. Der. Jeg må der bestemme. Jeg skal ikke have roteblink på, når jeg ikke gør noget. Eller ikke noget læs. Yes, jeg er tilbage. Hey, Mikkel. Ja. Kom tilbage med det traktor der. Jeg skal ud og købe marker. Jamen, det gør du med en anden. Jeg vender lige om, så skal jeg. Kan du ikke tage den der med krabben i stedet for eller et eller andet? Jeg kommer nu. Bare tage traktor med frontlæsser. Hvorfor skal jeg tage? Skal jeg bare tage den her? Ja, det gør også. Skal jeg tage den her? Nej. Prøv at vente. I'll give a shit. Tractors. Der var en traktor. Let's go from. Så kører vi. Den der traktor her ser du. Jeg tror bare jeg tager den her traktor. Bare. Og så skal jeg lige have nogle læsser. Eller vægte. Og undskyld, vi skal høre nogle i baggrunden. Mikkel, du taler ikke ret højt. Undskyld. Hvor er vægte? Jeg skal nok lige få hentet nogle flere vægte. Nej, jeg har lige købt en. Jeg har nemlig lige været og købe en ny traktor. Sådan. Jeg er fandme da ikke lige. Hvor hurtigt er det? Vi har mange vægte. Nu skal jeg have helt specielt. Så.
aldrig købt marker. Vi skal have købt alle marker i hele spillet. Ja. Lol. Der var en fugl, der døde ude i vores have. Lol. Er den lige død? What the fuck? Eller døde den lige pludselig? Der fløj direkte ned i en spand ned på jorden. Seriøst? Syg fugl. Er det lige sket? Mm? Den skal vi ud og kigge på senere. Nå, min far han er vist ude nu. Stakkels fugl. Hold da kæft. Stod den bare ned? Jeg kunne bare se, at der kom fugl flyvende ned, og så kiggede jeg ned, og så lå der en spand dernede med en fugl. What the fuck? Vi køber denne mark. Nej. Daniel, jeg har købt en af de største marker. Det er mark 4. Lol, min far han står ude ved den. Okay, jeg har købt mark 4. Ja. Den er giga. Jeg køber mark 5. Du skal købe alle marker. Ja. Alle den marker. her traktor, Alle jeg lige har marker. købt. Den her traktor, den kører cirka næsten 40 km i timen. Gør den. Ja, den er mega hurtig. Hold da kæft. Og jeg tager minilæsseren her igen. Jeg tager lige en lille fræsetur. Sådan. Nu har vi mark. Nå, men Andreas han var i hvert fald glad for det til gengæld. At jeg bare lige skrev, at han kunne gå ind og skrive sig på. Det var han i hvert fald glad for. Så Mikkel, nu kører jeg med samme læs, som jeg gjorde før. Wow, jeg styler helt vildt. Fordi jeg kører med så tungt læs på hver side. Og jeg er også lige ved at vælte. Jeg væltede. Fuck, jeg rejste mig op igen. Det var godt nok tæt på det der. Det er nok lidt kedeligt at se på, at vi bare på marker. Men skal I være med? Men altså, der vil i hvert fald også komme noget ud. Der vil nok komme en ud med noget... hvordan det er, man laver... Money hack. Ja. Ikke money hack, men money mod. Det er jo en mod. Det er ikke en hack. Jamen, det er ikke bare noget i indstillinger. Nej. Det er derfor, vi lige skal have lavet en video også. Men det er noget, jeg kan lave senere. Lol, jeg sidder fast. Nej, hvad er det for noget? Nu har vi sygt mange varer. Ej, jeg kan slet ikke tænke på, at det er i morgen, vi skal skole. Jeg gider ikke engang tænke på det. Det er jo hyggeligt. Skole. Det er altid det, liv går ud på. Fuck skole. I cannot like my school. Jeg synes, det er fint, at den kunne godt være lidt stram. Og så længe bedt. Er der. Så dør vi. Ja. Vi er døde som Simon. Lol, hvor blev du af? Jeg er nede og køber varer. Nå, du kører helt deroppe. Men det er fordi, jeg køber varer. Den her traktor, den er satme så hurtig. Jeg er på campingpladsen. Ja, campingpladsen der, den er mega awesome. Jeg sidder og kører rejs derinde. Der er stranden. Der er badestol. Jeg kan godt se, at det var noget andet. Shit. Og hvor lang tid er det gået? Der er 5 sekunder tilbage. Vi slutter bare af, selvom vi ikke er sammen. Ja. Det var alt for den her gang i YouTube. Håber I kunne lide den her EP
Daniel, kan Soda. du ikke lige køre ned til mig, fordi at det her, det bakker lidt. Hvorfor skal jeg komme ned til dig? Jeg sidder Hvor er du? Jeg sidder fast i en bakke. Jeg er nede ved campingpladsen. Det kan I lige få med. Det tager jeg bare hurtigt i næste episode. Ja, vi ses YouTube. Hej.